Oh,
Roskilde. This is called Blue Feather. Yeah.
Thank you.
So you know this one. Push.
Ja, vi siger tak til Killing Joke fra England. Det var en optagelse for i går aftes. Og så skal vi øvrigt lige huske at sige, at det her jo fjernsyn, der bliver optaget under vanskelige omstændigheder. Vi flytter rundt alle mulige steder og sender trådløst. Og så kan der ske det, der skete lige før Killing Joke, at forbindelsen lige pludselig forsvinder. Men vi fik da sagt, hvem det var, vi skulle høre. Og vi fik også hørt dem. Og nu er vi altså tilbage herude på pladsen blandt folk. Ja, jeg skal lige indskyde en bemærkning. Vi sender jo altså også til Danmarks Radio på program 2 i stereo. Og det er jo altid rart at skrue op for den fede musik og virkelig høre den på fuld drøn. Men prøv lige at tage lidt hensyn til naboerne, ikke? Det er ikke sikkert, at de måske har lyst til at høre den lige nu. Så den lige lidt okay. Men ellers så skal vi et par timer længere hen i går aftes, end vi var med Killing Joke og høre Gnags. Og er der noget orkester, der er blevet identificeret med Roskilde Festivalen, så er det vel Gnags. Det er virkelig et orkester, folk holder af. Hvad synes du om Gnags? Jeg kan i hvert fald sige så meget, at Gnags, de har været med til Roskilde siden at vi startede i 71. Var de gode i går? De er så gode. Jeg kan sige så meget, at i 69 var de sgu lige så gode. Det er et gammelt orkester. I Blejdam, ikke? Det var nok det samme. Det er det eneste. Hørte I Gnags i går? Ja, vist. I er ikke danske? Nej, vi er svenske, ja. Kendte I Gnags i forvejen? Ja, ja. Det gjorde jeg. Helt hæftige. Hvordan var de? De var enorme. Helt fantastiske, altså. Det var det. Ja, perfekt. Hvad synes du? Ja, jeg så dem ikke. Sikkert. Hvorfor så du dem ikke? Jeg kom i dag. Når du kom i dag? Ja. Hørte du Gnags i går? Gnags, ja. Gnags, ja. Hvordan var det? Ja, mycket bra band. Et orkester, der virkelig er elsket af folk her på Roskilde Festivalen. Og det er vel dem, vi skal se nu. Ja, det vil jeg da regne med. Jeg glæder mig da til at se Gnags. Hvad er det for barn, vi skal som er her i en optagelse fra i går nat. Omkring midnat. Nej, ja. På den anden side af midnat. Ja, det var på den anden.